Mange går og har depressioner og har svært ved at komme af med det. De går og er utilpas, fordi de føler, at de ikke er en del af en bestemt gruppe. Først kommer stress. Derefter kommer depressionen. Man har ikke et overblik over, hvad man skal nå, eller hvad du skal lave. Mange unge piger, og for den sags skyld også drenge, går og har en idé om den perfekte krop. Netop hvordan de skal se ud, hvor de så kigger sig selv i spejlet og ikke kan lide det, de ser. Mange har en angst. Det kan være hvad som helst. Fra små rum til edderkopper eller slanger. De bliver intense og har svært ved at forholde sig til det, de skulle lave. Mange skader sig selv, fordi de ikke ved, hvordan man ellers skal komme af med den tanke, der forfølger dem. De er kede af det og ved ikke, hvordan de skal udtrykke det. De skærer sig, så de kan koncentrere sig om smerten i stedet for at tænke, men det virker kun i et lille stykke tid. At snakke med nogen om dine problemer kan gøre det nemmere for dig og dine omgivelser, såsom dine venner eller dine forældre. De ved, hvordan du har det, og derfra kan de hjælpe dig ud af den situation. Man kan også tage til en psykolog og få snakket ud der. Men der er nogen, der holder af dig. De vil ikke se, at du har det sådan og ønsker at hjælpe. Vi fortæller dig, at du er perfekt, som du er, og grunden er, eller der er ikke nogen grund. Du er perfekt, fordi du er dig, og ingen andre ligner dig. Det er netop det, der gør dig speciel,